Munksgaards Naturfagsbog, trin 2, figur 1.18. Figur 1.18 illustrerer fedtets optag i kroppen. Her der starter vi i 12-fingertarmen ved nummer 1, hvor fedtet kommer ind i 12-fingertarmen. Der tilsættes bugspyt, hvor enzymet er med til at nedbryde, så fedtet bliver brugt fra glycerol. Der tilsættes tarmsaft, der også hjælper til med at nedbryde fedtet, så glycerol og fedtsyre bliver adskilt. Det samler sig til en stor fedtdråbe, hvor der tilsættes skalle, der hjælper til at sprænge det i mindre stykker. Disse stykker føres ud i tarmcellerne, hvor de bliver omkapslet af en proteinkappe og bliver til et lipoprotein. Fra tarmen føres det videre over i lymfesystemet. Det gøres det, fordi i modsætning til andre næringsstoffer, så er fedtstoffer for store til at blive optaget direkte i portårssystemet. Når vi går videre til nummer 7, blodkarrene, hvor det er ankommet fra lymfesystemet. I blodkarrene der kan det føres ud, så det enten bruges direkte som energi i kroppen, eller som depot, og derved lagres i kroppen til senere brug. Slut på figur. I tilfælde af hyperglykemi, for lavt blodsukker, kan vores depot af fedt frigives til leveren, hvor den nedbrydes i ketonstoffer og glukose. Disse ketonstoffer og glukose sendes tilbage i blodbanen og videre ud der, hvor vi har behov for dem, og kan udskilles via vores udåndingsluft, som ikke er opbilledet her. Ved udåndingsluften vil den give en karakteristisk lugt af acetone. Derved kan vi også lugte os frem til en hypoglykemi. Men de kan også udskilles via nyrerne, hvor vi kan med en urinstiks aflæse, at der her bliver brugt ketonstoffer. Der er en koncentration af ketonstoffer i blodet, og kroppen herved bruger ketonstofferne og muligvis har en hypoglykemi.